Hvis fastaben dør i den her video, taber jeg 100 kroner. Derudover er der altså over 88%, som ikke har trykket subscribe. Så skynd dig ned og tryk subscribe og skriv det ned i kommentarfeltet. Det ville være mega cool. Og så får jeres kommentar et hjerte. Og lad os komme ind i videoen. Okay, hvis jeg dør, så får 100 kroner, Jacob. Okay, det er en aftale. Nej, vent, hvad? Jeg har en propel på hovedet. Ej, jeg troede lige, jeg skulle dø der. Ah, det er en ommerfest. Hvordan vil du ellers... Ja, jeg handler det her. Jeg handler rigtig. Der er Ørngolem. Jeg løber ned og slår på den lige nu. Nej. Så Ørngolem. Sådan der. Nej. Stop. Dræb mig. Kom nu. Ej, den bliver ked af det. Den laver ked af smiley. Ej, kom nu Ørngolem. Ej. Hvis jeg bygger højt op og hopper ud over her. Nej, jeg får også propel på hovedet. Nå, men Jacob, altså. Jeg er rigtig dårlig til at svømme. Åh nej. Jeg kan ikke. Ej. Jeg kan ikke komme ned. Nej, prøv, jeg kan ikke drukne mig selv. Du har fået badevinger på. Ej, hvor er du sød. Ej, hvor ser du sød ud, fastaben, med de badevinger der. Lidt excited det her. Nå. Okay. Jeg må finde noget andet. Hvad med hvad hvis jeg finder noget lava eller noget? Kan vi se en smed i den her by måske? Oj, der sker et eller andet her. Og ja, jeg kan suffocate. Jeg kan suffocate i Minecraft. Ja. Ja, god idé. Men om det fungerer? Ej, prøv at se. Nej. Hvad, det går i stykker. Du får det bare tilbage. Jeg kan passe en blok over mig selv. Wow. Okay, det er virkelig svært der, Jacob. Du har virkelig gjort det svært for mig. Ja, det har jeg i hvert fald. Fordi det skal ikke være helt nemt at vinde de 100 kroner. Det skal det altså ikke. Det er værd, at jeg kan miste noget hunger eller et eller andet. Og se om jeg kan sulte til døde. God idé. Hvad kan jeg komme i tanke om? Altså, er der noget lava i nærheden, måske? Jeg er faktisk i... Jeg skal lige have en seng. En seng? Nedre, fordi så kan jeg prøve at sove i nedre. Så jeg tager bare lige en seng med mig. Okay. God idé. Ja, okay. Jamen, jeg er jo i game mode her, så... Du kan jo bare sige til, hvis du skal have nogle blokke først. Et eller andet. Ja, yeah, kan jeg. Fordi... Hvad vil jeg gerne have? Okay, push spawn. Jeg vil gerne kramme en creeper. Gerne... Ja, lige her ved det her stykke sand, skal jeg spawn en creeper. Boom. Hej, creeper! Nej! En gang til. Okay. Hej, creeper! What? Ej, hvad var det for en lyd? Det var sådan... Hørte du lyden? Hej! Ej. Nej. Det var sådan en brutte lyd. Ej. Ja, det var virkelig ulært. Er der andre monstre? Eller andet, du vil? Kan jeg få en enderpearl? Enderpearl? Ja, okay. Ja. Jeg skal have masser af enderpearls. En enderpearl? Hvor vil du? Ja. Det er fordi, jeg vil enderpearl ind i noget højt. Ja. Jeg går enderpearl op i det her træ her, og så falder ned. Ja, lad mig se. Oh. Også enderpearl damage. Oh. Vent, der kom hjerter! Ej, hvor så det sejt ud. Oh, vent. Ej, der er en zombie. Åh, nej. Ej, zombie. Nej! Ej. Den slog mig. Du kiggede på den, og så døde den bare. Jeg vil gerne til neder nu. Lige nu? Ja, jeg vil gerne til neder. Du er lynhurtig. Du er lynhurtig. Hvad skal der for det? Ja. Sådan der. Og flint den stil. Værsgo. Ja. Jeg skal se. Okay, hvad er det nu lige, man gør? Ej, det er ikke... Jeg har det. Du. Men hvad? Nej. Jeg har fået en fire helmet på. Vent, kan jeg ikke tage det af? Sådan der. Nej, så får du bare en ny. Nej. Okay, så får du... Okay, vi smutter til neder. Ja. Hvad vil du prøve her? Hvor er du henne? Jamen, jeg kom lige her. Okay, alle ved, at hvis man slår en zombie pigman i Minecraft, så løber de efter en. Ja. Så ser jeg, nu går jeg hen og slår en af dem. Se, jeg slår dem. Ja. Prøv lige at se. De er sure på mig. Ja. De er mega sure på mig. Hej. Men de ryger bare op i luften. Og dør til fall damage. Nej. De kommer overhovedet ikke i nærheden af dig. De kan slet ikke nå mig. Ej, kan jeg spille til mig selv hernede? Jo. Eller, nej. Hvad med lavaen? Nej. Har du prøvet det? Ja. Jeg prøver lava. Der er også magma blocks herinde, fest. Er der magma blocks? Ja. Øj, jeg skal finde nogen. Der er nogen her. Øj. Jeg håber, der lander på dem. Ej. Du tager ingen skade af det heller. Har du fået en sko på, eller hvad? Der kommer svampe under mig. What? Ej, jeg tror, de var der i forvejen. Var det ikke det? Ja, var det.
Åh. Du kan ikke engang røre blokken. Prøv at se. Nej, jeg du svæver sådan over. Ej, det er typisk, det er typisk. Ej, de der pigmans, de dør bare. Ej. Men, Jakob, jeg fandt jo min en seng. Okay, vent. Ja. Jeg kan ikke holde den. Åh, oh, nej. Okay. Ej, i stykker. Ej. Jeg var ellers mega hurtigt. Jeg kan ikke få lov til at... Okay, værsgo. Ej, jeg kan selv. Nej, den går bare i stykker. Du kan slet ikke få lov til det. Nej. Og når jeg skifter over på den, skifter den og får placering. Øv. Hvad med TNT-fest? Hvad siger du til det? Ej ja, vi kunne godt lave lidt TNT. Okay, ja. Men jeg vil lige tilbage til den rigtige verden først. God idé. Det er også lidt farligt herinde. Du skal jo nødt dø, så tilbage ikke, med os. Jeg tror ikke, vi kan virke særlig godt i nether. Vi skal i den rigtige verden her. Ja. Okay, jeg ser. Hvad hvis vi går hele vejen op på overfladen igen? Det kan være, der snart kommer nogle monster. Skal vi lige herover? Nej, ikke flere monster. Jo. Og mens Jakob er væk, så sender jeg en TNT. Og sådan der. Og jeg stiller mig oven i den. Ej! Jakob! Prøv igen. Hvad hvis jeg tænder en TNT og ikke står tæt på den? Hvad hvis jeg stiller mig herover? Ja. Hvad? Ej, hvor mærkeligt. Så begynder det at regne. Okay, jeg tænder lige. Okay. Nej. Det virker mig overhovedet ikke. Okay, nu står jeg oven i den. Ej, det er en fuser. Det er det i hvert fald. Hvad kunne vi ellers finde på? Hvad med en piston, der sidder fast inde i dig, så du får den lige i hovedet? Så du selv står derinde. Ja, jeg står mig lige her. Det her, det bliver virkelig godt fest. Du virker meget selvsikker i forhold til, at du hjælper mig. Altså, du skal lige huske, jeg får 100 kroner af dig, hvis jeg dør. Jeg tror ikke, du kommer til at dø. Og ved du hvad, så er det godt, så har jeg lige nogle regeneration potions her. Så bare rolig. Der er styr på det. Jeg hygger mig her. Jeg hygger mig lige her. Wee. Oj, hvad skete der? Hvad? Ej. Hvad se? Mit hoved ødelægger den. Jeg har et mega stærkt hoved. Doink. Okay. Doink. Det er jo helt vildt. Det er jo sindssygt. Det er mega sejt, det her. Ej, men ved du, Jakob? Ja. Vidste du godt, at anvils, de kan falde mega hurtigt ned fra himlen? Anvils? Okay. Ja. Armbold, lige præcis. Den er lidt usikker på, den der, faktisk. Okay, hvor højt op vil du have den? Sådan mega højt op. Den skal falde rigtig, rigtig mega højt op. Ja, jeg skal nok sige stop. Og nu. Helt sikker på, at den falder ned og dræber mig nu. Okay. Ja. Er du klar? Jeg er klar. Du må tælle ned. 3, 2, 1, og kom. Anvid! Og... Oj. Ej, prøv lige igen. Du skal placere en stor anbold. Okay. Ja. Jeg kigger. Boom. 3, 2, 1, og... Doink! Ej. Jeg døde næsten. Ej. What? Armbolden gik i stykker. Den går fuldstændig i stykker. Nej. Det er løgn. Nu sætter jeg mig selv nogen. Ej, hvor er det sygt. De går bare i små stykker. Det ser virkelig vanvittigt ud. Ja, okay. Vi skal have nogle farlige mobs. Okay, spawn en masse ulve nu. Masse ulve. Okay. Ja. Der er en ulve. Vent lige. Vi spawner en masse ulve her. Bum bum. Nej. Er der ulve? Hej ulve. Vent, jeg kan ikke. Kan du nu? Slå dem. Nå. Kom nu, lad mig slå dem! Nej! Hvad? Jeg kan ikke få lov til at slå dem! Okay, må jeg få en bue? Og pile. Okay, ja. den er faktisk god. Okay, ja. Kan det noget? Bue og en stak pile. Ej, jeg kommer til at dræbe den. Jeg tror, du ville skyde dig selv. Ja, sådan der. Ej. Ej, de svæver bare. Nu flyver de bare. Hej, ulve. Ej, hvad ser det skørt ud? Okay, jeg skyder pile lige op i luften. Okay. Ej. Hvad sker der? De hopper tilbage. Jeg blev ramt en. Jo, der er en, der røg igennem. What? Jeg mistede 4 hjerter. Nej, fest. Hvad? Vent, jeg har fået en lille snack. Hvad en lille snack? Hvad er det? Jeg fik om meget mad. Jeg var blevet sulten. Hvor ser alle pilene her? What? Vent. Og hvordan formåede du at tage skade af det? Jeg kunne et eller andet, jeg skal svinge i luften. Åh nej.
ding, ding, og så må de virke. Come on. Oh. Nej. Hvad hvis du skyder på Jakob? Nej. Det er virkelig sådan. Okay. Er der ikke også isbjørne? Isbjørne? Ja. Okay. Jeg må have en isbjørn. Okay. Værsgo. Åh! Oh. Isbjørn, stop. Nej, okay. Okay, vi stiller den der. Ja, der er monster her. Monster her. Hej. Zombie. Hej. Oh. Hej, hej. Måske kan spideren. Den spider bag dig. En creeper. Oj, creeperen. Ej. Oj, det ser mega vildt ud, det der. Ja, det er virkelig tås. Hvad med skeletter? Kan de skyde mig på lang afstand? Åh, ja. Hej, creeper. kan den noget? Nå. Vent lige, hvad? Nej, deres arrows, de rører bare. Nej, de flyver bare tilbage. Ej, hvor er det OB'en? Jeg kan kigge på Enderman herovre. Ja, gør det. Kig på ham nu. Oh. Ej, Enderman. Ej. Ej, den flyver bare op. Ej, ja. Hvordan synes du selv, det går med at vinde de 100 kroner? Jamen, det går ikke så godt, men jeg har én ting tilbage i armen, som jeg tænkte kunne være rimelig god. Fordi creepers, de er jo lige ved at eksplodere, når jeg kommer over til dem. Men hvis jeg bruger en flint and steel på dem, så burde det gå hurtigere med deres eksplosion. Ja. Okay. Jeg prøver lige over, og så trykker på den med en flint and steel, hvad jeg kan. Sådan der. Åh! Oh! Ej, der er en mere bag dig. Der er en mere bag dig. Oh. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Nej, ad! Det er virkelig ulækkert nu. Det er det virkelig. Ja. Ved du, jeg tror, jeg må indrømme, at du vinder den her. Tror du virkelig det? Ja, har du givet op? Er der ikke er der flere muligheder egentlig at dø på? Hvis vi har glemt nogen, så må folk skrive det nede i kommentarfeltet. Lige præcis. Så må I skrive en kommentar med, hvilke sådan andre måder, jeg kan bruge næste gang, så jeg ligesom kan vinde 100 kroner, ikke? Så kan være, jeg kører noget slik til jer derude. Ja. Oj! Wither Rose! En hel ting, men... Prøv lige igen. Nej! Oh. De bliver til normale blomster. Oj, jeg står over i dem. Ja! Oi. Du når til skade. Ja. Oj, bliv ved. Oj. Hvad? Når du til skade af den? Jamen, jeg når sådan næsten at tage et halvt hjert, og så regener igen. Ej. Okay, så den virkede heller ikke. Nej, hvor det ærgerligt. Ej, okay. Det havde også været mega, hvis det virkede. Ja. Men, Jakob, det her, det var alt for den her video her. Så hvis seerne derude kunne tænke sig at se nogle flere videoer, hvor vi spiller sammen, og eventuelt teste sådan noget her, om vi kan dø i Minecraft. Husk lige også lige at skrive, om der var andre måder, vi ligesom kunne bruge. Men så smid lidt like på videoen, hvis du kunne tænke det, og hop ind på Jakobs kanal og se hans video også. Og ellers må I bare have et rigtig godt ud, til vi ses næste gang.